Velkommen her til Lille Gubs Univers. Jeg hedder Dorte Lytje, og det er mig, der er på billedet her. Jeg har arbejdet som skilsmisseterapeut og har også selv gennemgået en skilsmisse for nogle år siden. Og ud fra det, da jeg selv stod med 2 små børn i en skilsmisse, har jeg skabt bogen Lille Gub, når mor og far skal skilles. Bogen er en e-bog, som du modtager få minutter efter, at du har bestilt den på lillegub.dk. Du kan se den på computeren sammen med dit barn, så tag barnet på skødet og bladre dig igennem bogen. Du får samtidig, når du bestiller bogen, også et link til, at du kan læse den på din iPad eller på din iPhone eller en anden smartphone. Jeg har skrevet bogen ud fra de teorier, som jeg har lært som NLP-terapeut og igennem mit arbejde som skilsmisseterapeut. Der har jeg fundet ud af, hvad det er for nogle ting, der er vigtige for børn at få at vide og få bekræftet, når man står i en skilsmisse. Og det er blandt andet, hvor de kommer fra, og at de kommer fra noget godt, selvom situationen, lige når man står i skilsmissen, er rigtig svær for barnet at håndtere. Så en gang var man glad for hinanden, og en gang blev de skabt ud af noget rigtig godt. Barnet står især i den alder, hvor de er 0-5 år, med en masse spørgsmål, som de ikke ved, hvordan de skal stille. Og det hjælper bogen med, fordi den tager de ting op, som man på barneplan går og roder med, når mor og far skal skilles. Det giver anledning til en masse samtaler. Det giver også anledning til, at barnet forstår, at selvom mor og far ikke skal være sammen, så elsker de stadig Lille Gub. Her er et billede fra malebogen. Malebogen er lavet ud fra den filosofi, at hvis barnet selv sidder med tegningerne og selv kan vælge, hvilken tegning det vil sidde og farvelægge, så kan du se, hvad det er, der egentlig foregår i barnet. Her er Lille Gub hos sin mor, og der vil også være et tilsvarende, hvor Lille Gub er hos sin far. Det har været rigtig vigtigt for mig at få tegningerne fordelt og historien fordelt, så mor og far får lige stor opmærksomhed. Her er et eksempel på, hvor Lille Gub er vred, og bogen tager også udgangspunkt i de følelser, som er forbundet med en skilsmisse, som ikke må være forbudte, men som der skal være plads til at reagere på, og husk, at reaktion, det er sådan set sundt nok. Derudover så har jeg skabt 10 trin til en harmonisk skilsmisse, og det er også ud fra det udgangspunkt, at hvis du hjælper dig selv, så hjælper du dit barn. Så jo bedre du selv kommer igennem skilsmissen, jo bedre er det for dit barn. Og der er virkelig nogle ting, som du skal tage hånd om, og en god måde, du kan tænke på. Så det er måder at tænke på, og det er nogle konkrete værktøjer til, hvordan du håndterer den svære situation overfor din eks og overfor dine børn. Så Lille Gub-serien rummer altså en malebog, som er pdf-filer, du modtager og kan printe igen og igen. En e-bog, som du kan bladre i online, og en version, som du får med som bonus, som er til din iPad eller til din smartphone. Derudover der kan du vælge, om du vil have skilsmisseguiden med. Jeg glæder mig til at se dig igen på lillegub.dk.